Nej, Bamse, det kommer ikke på i optag, ikke? Rød knap optag. Prøv lige være, hvor skal ødelægge kameraet, mand. Nå ja, på siden der. Ej, jeg tror ikke, det tager godt, det her. Lad os se, når den der løs rød, så optager du altså. Det er godt, mand. Bamse, jeg har det med. Bamse knækker sig. Bamse puker. Ja! Hvor er det en? Må jeg filme her? Jeg filmer. Du gør det ikke med dig, mand. Jeg vil lige fortælle, hvad der er i. Jeg skal fortælle lige, hvad der er i. Nå, jeg er meget lækker, mand. Bamse, kig på det. Ja.